Comment écrire à sa place? Feuilleter. Moi-même, si je voyais mon propre livre sur un étalage, je ne suis pas sûre que je serais intéressée. En revanche, si mon beau-père écrivait un essai, je serais la première à le lire. Sorella di Michael, grande artista, dovette attendere 5 settimane dalla pubblicazione di Rhythm Nation per arrivare alla numero 1 nei singoli più venduti in America, perché c'era un certo Phil Collins, tanto per intenderci. Sono le 4 del pomeriggio, ben trovati da parte di Stefano Piccirillo con Gigi Fischetti. Il vostro racconto è la domenica, le passioni del fine settimana. Piastri in testa, Gran Premio di Formula 1, ha toccato la prima posizione su RDS. Tutte le novità del calcio ogni giorno su Radio Serie A con RDS. Di nuovo buon pomeriggio a tutti e a tutte, buon inizio di settimana. Ciao. Det skulle have været billigt, men endte med at blive drønhamrende dyr. Og jeg kan se, at der er en, der hænger på telefonen, som har brugt over 70.000 kroner i en bar på lidt at vide om, hvad der sker. Den nya destinationen i hela Skåne. Detta med hälsoklar från Trelso. Tommy Rich med en $1 million baby. Ja, sådan det. Det her er programmet, som hedder Benægt. Jeg hedder Lasse, og vi taler altså om en ferie, der skulle have været billig, men bliver rigtig, rigtig dyr. Det gør vi, fordi min producer, Karoline, valgte at holde sin sommerferie i år i Albanien. Et sted, som burde have været billigt. Den endte med at blive dyr. Hvorfor? Ja, det ender ud i, at jeg har en kammerat, som er fastlægger. Vi plejer at kunne låne den, mig og min datter, sådan rimelig billigt, som man siger, ikke? Jo. Men de skulle så selv være dernede den uge. Ja. Og så snakkede vi om at prøve at kigge og lege en i stedet for. Og det var sådan mellem 3.000 og 4.000 kroner for en uge for at lege en campingvogn. Det var ret billigt. Men det var så ikke til. Men udklædning i form af falske overskæg på rygger eller katte er altid festligt. Det lyder som et skønt arrangement. Ja, ærligt talt. Ja, ærligt. Ja. Det er ærgerligt, det ikke er et arrangement. Eller hvad? Hvad? Jeg vil også sige ægte. Jeg vil sige ægte. Det er fordi, nu er der det der med hele familien. Jeg har ikke forsøgt at sige... må stå for eventuelle hyggeaktiviteter under den 3 timer lange sammenkomst i parken. Her tænker jeg kongespiller Kæmpe Mikado. Det er bare det. Jeg siger, det er det ægte. Der er for mange rigtige detaljer. Ja. Ikke fordi jeg kender så meget til det, men jeg kan mærke, at jeg bliver klogere. Emiliano. L'altra,